Og velkommen til Fantastisk videopodcast. Hvor vi vil starte med at sige tak for en helt fantastisk hyggelig Copenhagen Comics her. Og en masse gode samtaler, nørdede samtaler om tegneserier. Det var fedt. Masser af dejlige mennesker at kramme. Ja. Jeg får lov at starte i dag, tror jeg. Med alle dine bøger. Ja. Yes. Jeff Noon, Moon over Brendel til 150 kroner. Vi er i 1968 i Lancashire, og vi følger Joe Sutter. Det er hans sidste sommer, før han skal i secondary school, så han må være de der 10-11 år, noget i den retning. Mm-hmm. Og hans verden, den er rimelig meget ligesom vores, bortset fra, at der er noget, der hedder growth, eller hvordan man udtaler det. Og det lader til at være noget med en regnbue, som har sådan noget swirling dust noget. Og det er ikke noget, folk normalt kan se, men nej. Joe, han kan se det. Og Joe er en helt normal ung dreng, som han vil gerne tegne, så han vil gerne lytte til god musik og så videre. Men en dag, hvor han går op for enden af en bakke, så møder han en mand, som har været meget populær science fiction forfatter hele sit liv, og som har besluttet sig for, at nu vil han give sin gave videre. Mm-hmm. Og så kommer vi nogle årtier, og så finder vi Joe som en meget succesfuld science fiction novelist, og begynder lige så stille at finde ud af, hvor var det lige, han fik de evner fra. Så okay. Det har nok noget med det der dust at gøre. Det har det nok noget at gøre, ja, det tror jeg også. Mordenkainen's Peril af R.J. Barker, eller hvordan man nu udtaler det der første ord på den her bog, I have no clue, til 290 kroner. En Mortedon, det er en dødscleric, eller en dødspræst. Og vi følger Irodhi Hasp, som er Mortedon. Og det er sådan en cleric, de laver, det er, at de læser tankerne på de døde, de sidste tanker af dem, der er døde. Der er aldrig nogen, der er rigtig taknemmelig for det. Der er basically ikke nogen, der kan lide sådan nogle Mortedons ever. Men selv imellem dem er Irodhi lavest på rangstigen. Der er slet ikke nogen, der kan lide. However, så er det jo sådan, at tradition er tradition og så videre. Og når der skal tilkaldes en, så skal der tilkaldes en. Og på et tidspunkt, så bliver han tilkaldt den. De har livet af en low-level record keeper, og ham er der brug for at blive læst med. Og pludselig så er han hævet ind i en større conspiracy og beskyldt for mordet, og hvad har vi, og så videre, og så videre. Ikke også? Så. Ny sjov. Whatever. Fantasy. Så. The Republic of Memory af Mahmoud El-Sayed til 240 kroner. Vi er ombord på Safina, som er et meget stort rumskib, som er sådan et byskib, som i 200 år har rejst væk fra ruinerne af jorden. Ud for at finde et eller andet sted, hvor man kan bosætte sig, hvor der er beboeligt. Og der er den her besætning, som bemander skibet, og det er jo generation efter generation. Og så er der lige dem her, som ansås for at være så vigtige, så de puttede sådan noget cryogenic stakes, som er dem, som er administrationen af det gamle verden. Så de får lov til at leve, og de ligger i sådan noget cryostasis, ikke? Men der er meget, der kan skifte i løbet af 200 år, og ikke mindst begynder de unge at stille spørgsmål, hvad for fanden er det, de går og servicerer de der cryostasis, og tager sig de her folk, som de ikke ved, hvem er, som supposedly er vigtige. Og så pludselig så begynder der nogle blackouts og nogle ting og sager. Det ser lidt ud som om, at der er en eller anden form for chain of events, der gør, at det her skib er sat op til, hvis man holder op med at tage sig af det, der ligger i de her cryostasis, så holder tingene op med at virke helt, som de skal. Så lugter lidt af revolution der. Ja. Science fiction, 240. Det lyder ret spændende, synes jeg faktisk. Det ligner mere en fantasy, men ja. Godt. Dungeon Crawler Carl af Matt Dinneman. Den har vi snakket om masser af gange. Og ikke mindst fordi det er virkelig godt. Det her er den danske udgave. Til 249 er den første bog. Yes. Og vi sad lige og snakkede om deroppe, at det er jo meget godt, at de har valgt at kalde den Dungeon Crawler Carl, den er svært oversat. Hvorefter mit hoved straks sagde, Fangekælder-kravler Karl. Det lyder da meget godt, gør det ikke? Jo. Ja. Fangekælder-kravler Karl. Så hvis man har lyst til at læse Fangekælder-kravler Karl, bind 1, så har vi den nu på dansk. Og jeg kan ikke understrege, at det er virkelig morsomt. Ja. Hvis man trænger til at grine, og hvis man godt kan lide rollespil eller computerspil, eller så Ride Up Someone's Alley, det er virkelig fedt. Det var jeg med at bør. Yes. Jamen, jeg har en lille solid stak tegneserie med her. Jeg starter lige med noget til de yngre læsere. Studier i kærlighed. Nummer 3, jeg synes lige, vi har fået etteren ind. Ja, det går altså bare hurtigt, stærkt, ikke? Ja. Dansksproget, yngre læserlitteratur, nok primært piger, vil jeg sige. Handler om, den startede med 2 veninder, tror jeg først, der undersøgte, hvad kærlighed var for noget i deres skole. Og nu er persongalleriet ligesom blevet udvidet, så nu er der flere og flere med. Og i den her, der er det altså Selma og Liv, som bliver mobbet, fordi de ikke rigtig kan lide at sige så hårdt fra, som en, der hedder Sam. Han forstår ligesom ikke, at de ikke vil det, han vil.
Og så er der nogen, der blander sig, kan tænke og ligne. Ikke? Ja, det er set før. Ikke? Og det, altså, fantastisk streg. Den er meget flot. Ja, der er virkelig mange af de her nye tegneserier fra, skal jeg passe på, hvad jeg siger, fra Kobolt, som bare rammer et andet segment, end vi plejer at se. Ikke? Så kom ned og se på den her, hvis du har... Start midteren, du. Ja, start midteren, og kom ned, hvis det er yngre piger, der er interesseret i at læse tegneserier. Ikke? Så kig på dem her. 199,5. Og det samme målgruppe. Søstrene Gyldenhjerte, nummer 7. Although, jeg lå min 20-årige søn læse den, og han kunne altså også godt lide den. Ja. Så jeg tror ikke, at det er nødvendigvis, men det er rigtig hovedpersonerne af piger, hvilket tit appellerer til piger. Ja. Men de er altså helt fantastiske, de der Søstrene Gyldenhjerte. Ja. Og i den her, der er det altså, nu skal jeg det her, det er Lucille, mener jeg, hun hedder, hende der spiller ishockey. Nej, det er Lucille, vist den mindste. Hun har gang i en hemmelig mission, som de andre ikke ved en fis om. Og så er der Sara, der er i gang med at spille hockey. Og så er det Cassiopeia, som altså finder ud af, at byens dragestatue, den kan I lige se på bagsiden, den er altså forsvundet. Så det sætter altså alle 3 piger i gang med at skulle lede efter den dragestatue der. Den står til 179,5. Og er altså nummer 7 i serien, ikke? Ja, og nummer 1 er lige blevet genoptrykt, så man kan sagtens tyve den nu. Og er også på dansk. Ja, de er på dansk. Yes. Jeg tror, at Søstrene Gyldenhjerte gætter sig selv af, men... Jo, men har de ikke været ude på... Nej, de har ikke været ude på andet sprog. Okay, cool. Ikke her. Jeg tror, de er franske af oprindelse. Ja. Godt. Fransk eller italienske. Så er vi kommet til anden by. Cykelfeber nummer 2. Hvilket vel er den anden bog, vi har solgt mest af, altså etteren. Ja. Den blev reddet ned ad hylderne. Det blev bare ved. Folk vil have cykelfeber. Ja. Og der kan man se her, der er altså ud over en masse fine tegninger, så er der altså bare fuld spot på Tour de France og på ryttere. Den endnu større tur. Den endnu større tur, ja. Til 129,5. Så hvis man skal have forestillelsen, så kom ned og snup den. Den ligger oppe på disken. Eller man gik glip af etteren. Jeg tror ikke, den som sådan på den måde er en fortsættelse. Jeg tror ikke, at man ikke kan læse den der. Nej, det er bare en masse historie om cykling. Det er bare en masse historie om cykling, ja lige præcis. Yes. Så kan man godt lide cykling, så er det da en god idé. Så er det den. Godt, så går vi lige over i den helt voksne afdeling her. Hello Darkness. En af de her horror-antologier, som alle forlagene nærmest sprøjter ud. Det, der er værd at bemærke her, det er altså, at jeg skulle sige Grand Old Man, R.L. Stine, som nogle af de yngre generationer i hvert fald kender for alle hans horrorfortællinger. Han er altså med her og har lavet en, skal man sige western. Den starter i hvert fald med at være western-agtig, og så hopper den sådan lidt i tiden. Men handler altså om en dreamwalker. Og det er altså 3 dele, der er med i af hans... Det er en 3-delsfortælling, han har lavet. Det var en brutal side, den du lige slog. Ja, jeg kan prøve at se, om jeg kan finde et eller andet her. Det er jo sådan... Det er jo alle mulige forskellige kunstnere, der... Ja, det er meget variabelt. Ja, meget variabelt, ikke? Og er altså noget, man skal tjekke ud, hvis man godt kan lide de her små, kortere gyserhistorier. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde en, hvor det er en lidt anden streg her. Her er der jo over noget, der næsten ser japansk ud. Ja, næsten sådan noget Uzumaki-stil. Ja. Yes. 200 kroner. Hello Darkness til 200 kroner. Se, så skal vi lige lidt tilbage i tiden her. Spider-Man 94 har Marvel udgivet nu, og det er altså ikke bare en reference, men faktisk en fortsættelse af Spider-Man animerede shows, der kørte fra 94 til 98. Så vi starter altså, hvor at serien slap. Så er vi tilbage til good old Spider-Man med Mary Jane. Så den skal man altså kigge på, hvis man er til de der gamle animerede shows. Jeg vidste faktisk ikke, at det var i de shows, at The Spider-Verse blev introduceret. Det troede jeg kom langt senere, men det er altså helt her tilbage. Cool. Den står til 180, så hvis man skal et trip down memory lane, så hop på den der. Så har jeg taget den her med. Hvordan siger man det? Cheshire. Cheetah og Cheshire. Altså de her 2 DC-skurke, som vi kender formentlig fra... Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor Cheshire er fra. Men Cheetah er i hvert fald fra Wonder Woman-universet. Nu skal jeg lige se her. Det er altså Greg Rucka, der har skrevet den her miniserie her. Og så er det Nicola Scott, som er en australsk tegneserietegner, som har en awesome streg.
Og den handler om de her to, Cheetah og Cheshire, som har besluttet sig for at røve The Watchtower, altså Justice Leagues rumstation der, ikke? Og det kan de ikke gøre alene, så de skal have sådan et lille hold af misfits til at gøre det. Og så kan man altså læse om, hvordan det går, hvis man samler den her miniserie op. Til 180. Det lykkedes dem, kan man sige. Selvom de har alle de andre superhelte imod dem. DC's most daring heist. Ja, yes, det vil jeg sige. Hvis det er Justice League, man beslutter sig for at røve, så er man in for an assignment. Godt, så lige noget slut af på noget dansk her. Peter Madsen, godt folk. 652 tegninger, som Peter Madsen har lavet igennem de sidste mange år, som er samlet i den her bog fra Eudor. Den står til 399, og der er nogle små fortællinger med til nogle af tegningerne om, hvor det er, han har siddet og tegnet de her fantastiske karikaturer. Og vi havde den også med på Copenhagen Comics. Ja, og nu står den altså hernede. Signeret den derude også. Ja, lige præcis. Fik du nævnt prisen, eller? Ja, 399 står den til. Yes. Det var det. Ja, jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige i dag. Nej. Tak for i dag. Hej.